Hej alle sammen, og velkommen til endnu en lille update her efter mit lille opråb. Først på ugen her, så er jeg ved at have styr på, hvad der foregår. Der er stadig nogle fejl rundt omkring, men vi har i hvert fald fået det, vi skulle bruge til at rent faktisk kunne arrangere noget og stå for det. Men der er stadig nogle ting, som man lige skal spidse ører omkring. For eksempel inde på e-sport Danmarks hjemmeside, som jeg er inde på her, der står for det første i overskriften, det er 2011, det er det selvfølgelig ikke, det er 2012. Og så står der også hernede, at det er den 12. og 11. juni, det er det selvfølgelig heller ikke. Det er den 10. juli og nej, den 11. juli og den 12. juli, men der er de her to kvalifikationer, altså på onsdag og torsdag. Den først kommende onsdag og torsdag, efter den her video er kommet ud. Det kommer lidt an på, hvornår du ser den. Og ud over det, så er det begrænset til 32 spillere. Det har jeg brokket mig højlydt over, men der er desværre ikke noget at gøre. Det er ikke mig, der bestemmer sådan noget her. Så dengang jeg var inde og tjekke lige her for et par timer siden, der var 51 tilmeldte til den første turnering. Og 39 til den anden turnering. Men der er nogen, der har skrevet sig dobbelt på. Selvom der står hernede, man kan ikke deltage i begge placeringer, man kan eller turneringer, man kan kun blive tilmeldt en af gangen. Det er ikke rigtigt. Man kan sagtens tilmelde sig to inde på Binary Beast, og det vil jeg sådan set også anbefale, man gør. Men der er også den lille ved det, at der, som I kan se her, der er 8, der kvalificerer sig. Så de 8 i hvert fald, de vil jo ikke være med i den næste. Og man er på en venteliste, hvis man tilmelder sig, hvis der er nogen, der ikke dukker op. Og lige med det der med at dukke op, der er en meget, meget vigtig ting, man skal huske på. Det er, at man skal være i den kanal, som spillerne samles i 17:40, 20 minutter i 6. Der er navneopråb. Er man ikke i den kanal på det tidspunkt, så bliver den givet videre til en på ventelisten. Man skal altså ikke først dukke op klokken 6. Så er det for sent. Så er du ikke med. Så husk lige det. Det er klokken 20 minutter i 6. Og nu har jeg lige rodet rundt på de her sider. Der står ikke, hvilken kanal det er, man skal være inde i. Jeg mener et eller andet sted, at jeg har læst, at den skulle hedde e-sport Danmark. Inde i StarCraft. Men nu har jeg lige sat og læst på de her to sider igen, som er de eneste to, der ligger inde på e-sport Danmark. Og der står ikke, hvilken kanal det er, man skal med op i. Men vi har heller ikke nogen regler endnu, som I kan se hernede, de står to be announced, så vi må håbe, der kommer nogle regler på et eller andet tidspunkt. Jeg tror nok, ifølge tidsplanen, så skulle reglerne blive offentliggjort tirsdag kl. 12. Så vi må åbenbart først få reglerne dagen før, men sådan er det vel. Det er ikke noget, vi bestemmer. Og som sagt, ja, alle kampe i den her turnering er bedst af 3. Så det nytter ikke bare at have en god tease. Det er altså ikke nok. Man skal have mindst 2. Men så til gengæld, hvis du når kvartfinalen, så er du videre til om fredagen, hvor de 16 bedste skal kæmpe mod hinanden. Og det er faktisk det, jeg vil godt betegne det her som det uofficielle, skråstreg officielle Danmarksmesterskab. Jeg har set, hvem der har signet sig op til den her turnering, og det er altså toppen af poppen og alle os andre. Hvis ikke jeg selv skulle lave noget andet, så ville jeg også være med. Men med hensyn til admins har vi skaffet DST-adminsene. Jeg synes selv, det er nogle af mine gode venner. Altså, de gør det fantastisk som admins. Det er ZK og Tetrismand. De har fuldstændig styr på det, og hvis der er noget omkring turneringen, eller noget, når vi er i gang, man ikke forstår, så vil jeg anbefale at tage fat i dem. Med hensyn til streaming og casting, så har jeg allieret mig med den gode Ollidan, som vil streame via Gamecast. Og jeg skal nok lige smide alle relevante links nede i beskrivelsen her nedenunder, så man kan følge med der. Vi starter nok omkring klokken 6, når turneringen starter, og der vil være delay på, nok omkring en 3 minutter eller sådan noget, så der bliver ikke noget med ghosting, og vi gider heller ikke høre på, at man kan ghost, for det kan man ikke. Når der er så meget delay på, så hvis du har tænkt dig at tease dig igennem turneringen, så kan det godt lade sig gøre. Du behøver i hvert fald ikke være bange for, at din modstander sidder og ser med på streamet. Ja, og så om fredagen tror jeg faktisk, at vores
admins måske har skaffet en engelsk streamer, som vil streame inde på Team Liquid også. Hvad var det, han hed? Axel Toss noget. Jeg har aldrig hørt om ham. Men hvis han har lyst til at kaste, så er det fantastisk. Mit engelsk er så soggy, som noget kan være. Og jeg ved ikke helt med Ollidan. Det kan godt være, at han har et praktisk eksemplar ud i engelsk. Så jeg holder mig til dansk. Ja, det hele bliver selvfølgelig uploadet til YouTube, hvis man skulle være på sommerferie, eller skulle være ude af landet. Så skal jeg nok optage det hele og lægge det op uden delay og alt det der, som nu er imellem spillene. Så man bare kan følge turneringen her på Danish Gamers. Og så er der en lille men til sidst. Det er, at vi spiller kun til semifinalerne om fredagen. Det vil altså sige, winners bracket finalen og lower bracket finalen, de skal spilles i Stockholm. Når vi er nede på de sidste fire spillere, så stopper vi. Og de kampe bliver spillet den 28. juli. Men til gengæld så de her fire spillere, de bliver sendt til Stockholm. Og det er flybilletter, hotel og hele svineriet betalt af Blizzard. Og så skal vi så arrangere, finde ud af, hvem der skal være vores repræsentant til... Hold nu op med at skrive til mig, når jeg sidder og laver videoer i botnakke. Nu tabte jeg lige tråden her. Ja, så det er hvem... Der er kun én dansker, vi kan sende til det her World Championship Series, som formodentlig nok skal spille i USA. Spilles i USA, da Blizzard er et amerikansk-baseret firma, så jeg kunne forestille mig derovre. Men mindre det der Sydkorea, hvor det er jo nationalsport. Okay, det er snart sur. Eller en, eller selvfølgelig mener en eller anden botnak, han skal have fat i mig, når jeg sidder og laver videoer. 28. juli i Stockholm. Og der er altså selvfølgelig håb, vi kan få lov til at streame også fra, men der er nok alle mulige Blizzard casters noget, de har arrangeret der, så det kan godt være, at I slipper for et semi-fesen dansk amatørstream. Det er selvfølgelig casters her fra Danmark, det er den ultimative pro-caster Ollidan, og så Nuben, som sidder her og taler lige nu, som ikke ved en kæft om StarCraft, men vil prøve på at sige noget fornuftigt alligevel. Det var det alt herfra. Jeg glæder mig til at se jer på onsdag, torsdag og fredag næste uge, dem der har tid. Ellers så kan I gå ind og tjekke det på YouTube senere, hvor det vil blive uploadet stille og roligt. Bye bye!